Velkommen til VVS-bud. Her har vi så en Junior-bud. Den er god, hvis du skal save. Stålbørst. Få lavet stål på. Sådan kan man bruge den til at børste hår med. Passer. Den bruger man tit. Det der, det har vi ikke. Så sådan en cykel her, kan du, den kan du sådan tegne med på noget jern. Så har vi den her vinkel her. God vinkel. Kan du sådan måle. Den er rigtig god. Lodkolten. Den nye udgave. Den bruger man, hvis man skal sætte ting sammen med. Også rigtig god. Bruger vi tit her i værkstedet. Den her, den er en skraber. Det er til ude i jorden. Hvis der er nogle små sten, kan man lige fange. Sådan der. Sakse til at klippe i. Sådan klippe papir og sådan noget. Har vi sådan en fil her. Hvis du har for lange negle på værkstedet, kan du lige bruge nogle stunder med den. Ja. Bænkhammeren bruger vi også tit. Den bruger vi til at bænke med. Den er faktisk så rigtig god. Hammer til at slå jern med. Den kunne også være rigtig god, hvis man er interesseret sig i at slå på noget. Også en hammer. Den kan man også slå med. Det er sådan nogle rundt noget, man slår. Så kommer træhammeren igen, også kaldt for bænkhammer. Den har vi jo været. Nylonhammer. Den er også god, hvis du kan lide at slå. Tager vi lige den anden side herovre. Se. Det er så sådan en tang. Den kalder vi så rundtang, fordi den er meget rund. Og den kan man ikke rigtig bruge her. Den bruger vi. Det var så dagens kursus i VVS-værkstedet på Gensyn.